Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til det, man nok godt kan kalde afslutningen på Premier League Fantasy Draft. For jer, der ikke ved det, efter vi har spillet tabellen færdig nu her, vi har alle sammen mødt hinanden to gange, en gang på hver kanal selvfølgelig, så skal vi ud i det, der, i det her agtige slutspil, kalder vi det egentlig bare, hvor tredje og fjerde pladsen møder hinanden, og første og anden pladsen møder hinanden, ligesom for at bestemme, jamen, hvem slutter helt præcis hvor, og hvem tager sejren, og alt så videre, og så videre, så videre. Så ja, jeg blev, som I nok ved, nummer 4, som I faktisk kan se på tabellen lige her. Jeg blev nummer 4. Det gik ikke særlig godt, men jeg følte ikke, at mit draft var så fantastisk. Jeg følte ikke, at jeg havde den rigtige formation til det. Jeg vil prøve noget nyt næste gang, forhåbentlig. Det ser vi lige på i hvert fald, men det gik ikke særlig godt. Det var sådan at sige i hvert fald. Ellers, Opinji sluttede lige så tæt på fra anden pladsen, men det vil altså sige, det er ham, jeg skal møde i 3. 4. plads kamp. Vi kan se, Matt toppede gruppen fuldstændig. JK fik lige nuppet den anden plads til aller sidst, og det vil altså sige, at det er ham, altså Matt og JK, der skal mødes om første og anden pladsen, og så snakket Opinja jeg om 3. 4. pladsen. Så ja, det er egentlig bare det, vi sådan set skal lige kort, for bare lige i klar over, hvordan det kommer til at foregå. Vi kommer til at spille en kamp på hver kanal, det vil sige, den første kamp her, det er på min kanal mod Opinja, og så den anden kamp er på Opinji's kanal. Så hvis I vil se, hvordan det her ender, så skal I gå over på hans kanal bagefter, at I har set den her video her, for ligesom, ja, at se, hvordan det hele ender. Så vi kommer til at spille to kampe, det bliver en best of two selvfølgelig. Så hvis for eksempel den her kamp ender 1-0 til mig, og den ender 2-0 til Opinji på den anden kamp, jamen så vinder han selvfølgelig samlet 2-1. Det ved jeg som godt, det er sådan, det fungerer ligesom i Champions League osv., også når de spiller to kampe mod hinanden alle sammen. Så ja, som sagt, tabellen har vi her, og det er egentlig sådan set det hele. Inden vi hopper helt i gang med videoen, skal jeg lige give et kæmpe skud til Tempi, som I kan se her selvfølgelig. Der er mange af jer, der sikkert ikke, jeg har sikkert sagt det nogle gange til jer, men der er også mange af jer, der måske ikke ved, hvad det er. Det er altså en ny dansk, hvad kan man sige, nyt dansk sportsmærke faktisk. De producerer trøjer, shorts og alt muligt fedt udstyr til jer, der går op i at dyrke hvad som helst form for sport, specielt også fodbold sikkert. Jeg har i hvert fald fået til nogle af de, jeg tror, jeg synes, de er super fede. Jeg kan virkelig, virkelig anbefale jer, hvis det er noget I kunne tænke jer at prøve, så er der i hvert fald link til det nede i beskrivelsen. Super fede trøjer, og de ser super lækre ud, ikke mindst. Hvis I bruger badkund Krause 10, får I også 10% rabat, så bare lige husk den selvfølgelig. Men nok snak, skal vi ikke bare hoppe ind i videoen. Første runde er bedst ud af to. Det er ikke engang sjovt, mand. Nå, ja, ja for helvede, ja, jamen, det bliver spændende. Helt sikkert. Vi er jo kommet direkte fra en ret lige kamp til, kan man sige. Ja, det var ikke fokus, vi spillede den. Er du det? Så det var bare sådan straight back at it igen. Ja, det er altså ikke puha. Det er spændende. Jamen god kamp på gym. Med lige måde. Lad os se. Vi ser, hvad der er til. Fælder er allerede der skarp. Ja ja, fælder er 100% bold afleveringsprocent allerede. Det. Jeg ved ikke om bold afleveringsprocent er det ord, men det er det nu. Tis. Oh my god, Zlatan. Bare sådan 4 stjerner skills og 91. Oh, wow, what the fuck. Men Carl Walker 82 rated. Ja. Jeg ser dig sådan. Hvorfor han jeg så ser dig sådan, Aldo. Nej, jeg, så, nej du satte mig. Du satte mig så hårdt. Jeg troede seriøst, du gik ud af ham der. Dumt, det var godt lavet. Det er mind-based. Nej, jeg blev... Åh, Fellaini! Det ville ikke Nej, jeg skulle være mål der. Jeg blev så hårdt snyttet, den der. Okay, det var klogt. Kom, slat ham. Nej, Keen. Gør du det også? Du taber. Ej, for fuck shit. Fair play with you. Jeg rater den. Han skal prøve den. Nej. Okay. Sindssygt bold controller, ikke? Men der kan bare ikke stoppe. Fuck you. Skal jeg. Nej. Jeg må tjene. Spark, mand. Nej. Ja da. Jeg kan ikke holde eller to mod den lille mand. Nej, han er væk. Fuck. Oj. Please. Nej. Good gun. Not like this. Good gun. Oh, what a shot. What a shot. Ow. Alexis. Nej, det er frispark. Gider du? Oj. Hallo. Oj. Hallo. Hallo. Oj. Nej. Hvad? Nej. Hvordan gik du forbi mit forsvar? Ja, det ved jeg ikke. Men hvordan scorede jeg ikke? Nej, ikke de der skide dybdeløb, det er mig. Please. De Bruyne, og den ligger til! Oh my fucking god, hvem brændte den der? Jeg tror, det var Aguero. Jeg er ikke sikker, men jeg tror, det var Aguero. Jeg har lyst til at sige, at jeg gør det bare fordi jeg er shit, men...
Nej, det var ikke akkurat. Nej, han brændte ikke lige den. Det er så også været et age, jeg får målet. Men og jo, men at han brænder den, er fuldstændig fri. Oh my god, man. Åh, oh, flækker. Ja. Nej. Please, nå den. Please. Nej. Jo, du når den ikke på den der. You fucking kidding me. Det var fandme tættest. Den går ikke ind, den der. Jeg tror, det var så ikke. Nej, hvor er det til grin. Gæler, den går før. Ikke ind, den der. Mickey. Fuck off. Nej. Åh. Oh. Du kom igennem på den der. Åh, oh, det er jo godt spillet. Åh. Oh. Kina er for dårlig. Han har ædret mig. Gør det godt. Mm, altså folk. Kontra. Den ligger faktisk godt. Skub til ham. Monson! Shit, en redning. What? Hvad er det for en redning? Nej. Hvad var det? Jo. Det ramte benet og så arm. Nej, der er ikke så meget, hvorfor er der så meget plads. Hvorfor er der så meget plads? Oh! Aguero. Aguero kunne ikke afslutte sin fucking aftensmad. Det er ikke, man kan sige det på dansk. Nej. Det, der, du, der, finish your dinner, ja. Åh, oh, Aguero. Hvorfor er han så shit? Det er, altså, er det også en okay redning, der skal selvfølgelig bare sidde ned i hjørnet. Ja, det var godt taget. Ja, ja, men for sidst, den skal bare, den skal bare, altså, den skal bare sprækkes ind. Alligevel. Der var ikke nogen tvivl om det, men damn. Fucking hell, man. Damn. Den ligger, den ligger. Oh. Nej! Red på stregen, du gør. Åh, Aguero! What? Okay, Aguero, du er til dig. For nu, for nu. Du må ikke til målet. Okay, så Aguero brænder på frit mål, brænder to gange på frit mål, men han scorer derfra. Det... Hvad skal, altså, han, den kommer ned og så bare sådan med ryggen til, ja, jeg skyder bare, det finder ikke. What for the fuck? Seriøst. Det giver ikke nogen mening, han sparker den der, han ikke... Men ved du hvad, jeg fucking tænker, Aguero, du er halvt tilgivet indtil videre. Så falder han væk. Så giver han den der. Er der mere okay, tid? Nej, okay. What? Okay, man, hold da kæft. Så er vi færdige. Ja, fucking 14 skud. Ja. Ja, du har vel, du har da også en 6 af dem inde i feltet eller sådan noget. De fleste, okay, dem på mål er faktisk de inde i feltet, de fleste af dem. Oh my god, man. Oh, jeg skulle have scoret flere mål der. Ja, det skulle du faktisk. Nej, det skulle være. Fuck er det så den, du scorede på, du har scoret på, det er så bare sådan fad? Ja, det var sådan lidt, okay, det var så bare den, jeg ikke forventede, at jeg scorede på. Ja, præcis. Men fandme, fandme. Fair, fair, fair. Det var første kamp. Det vil sige, kamp. At det var første kamp slutter 1-1. 1-1. Så 1-1 blev den, og det vil sige, at det skal lige gøre så meget på, at vi spiller. Altså, vi kommer ikke til at spille med det, der hedder udbanemål, så det vil sige, at hvis den næste kamp ender 2-2, jamen så står vi sådan set stadig bare lige. Mm. Altså, det er ikke sådan, at fordi jeg scorer 2 mål på udbanen, så vinder jeg sådan set kampen. Det er bare, vi står stadig lige, ja, på den måde, fordi at, ja, man har jo ikke rigtig nogen fordele alligevel. Præcis. På hjemmebane. Ej, det i det spil her. Jeg vil gerne lige hurtigt se, inden vi lige slutter videoen her, jeg skal lige se det her kødermål der. Ja, det var rimelig sindssygt. Og du er måske ikke ude i kampen nu. Ej, det var rimelig voldsomt, jeg siger. Og ikke nok, det var så heldigt, var, at du redde den på stregen. Ja, ja. Første omgang. Den der blev klider for det fra stregen af på efter hjørnespark, det er sådan helt. Det var så vildt. Og så den der var Aguero. Ja. Med ryggen til mål. Ej, nej. Det er så der, det er så sindssygt. Ikke ind den der. Altså det fandt, at det blev 1-1, men at det blev sådan der, det var sådan bad. Ja, det var sådan okay. Det var ikke lige det. Var det den, jeg skulle have fået? Okay. Ja, hvad blev det? Men ja. Jamen det vil sådan set sige, at vi er nået til afgørelsens time. Hvilket vil sige, at efter den blev 1-1 første kamp her, så skal vi over spille en kamp nu på Opinji's kanal. Præcis. Og hvis I kunne tænke jer at se, hvordan den her serie skal afgøres, hvem der vinder tredjepladsen, hvem der vinder sidstepladsen, så skal I endelig gå over på Opinji's kanal og tjekke vores kamp ud. Det bliver utroligt spændende. Første kamp her, der var fyldt med chancer. Ja. Det blev den rigtig, rigtig spændende kamp, så det bliver højst sandsynligt også en mindst sidste spændende kamp over på Opinji's kanal. Så hvis I vil se, hvordan det ender, glem selvfølgelig at gå ned, at tjek ham ud. Der er links under beskrivelsen. Også selvfølgelig JK og Matt, som altid. Ellers, udover det, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi at I så videoen alle sammen. Og tusind tak, fordi I har fulgt med i serien her. Det har været fuldstændig fantastisk. Og må ikke vi vender tilbage med en ny version? Jo, det ser sådan ud. Lige nu i hvert fald. Det ser sådan ud. Så, watch out. Ja, igen, tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at smide et like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses.